Godmorgen. Godmorgen. Tak for det. Det er Allan. Jo. Hvis man bliver opsagt fra sit job uden grund, så giver det ret til fratrædelsesgodtgørelse efter lov om særlig indkomstskat. Og det vil sige, det er 50% beskatning. Nej, der er ikke noget grundfradrag på det. Nej. Ja, jeg må nok sige, at det var med livet i behold, at jeg sad her i hvert fald. Ja, det kan overhovedet ikke stoppe. Tillykke med det, Allan. Jeg skal lige spørge din træner her først. Hvordan kan sådan noget her overhovedet kan lade sig gøre? Ja, det er mange års træning, og det er jo klart, at det skal være målrettet træning. Og udover det fysiske træning, så skal der også arbejdes meget mentalt. For det er ikke noget, når man står for sådan en stak sten, det er, at man får trydet lige det sidste øjeblik. Og så kan det jo gå galt. Ja, jeg vil nok sige, når der både er følgespot og alting på, og publikum i studiet, så kunne man godt tænke sig. Men det lykkes. Det lykkes. Allan, jeg skal lige høre dig. Hvordan er du kommet på det her overhovedet? Ja, det kommer, når man har dyrket karate et stykke tid, så får man lyst til at prøve sin styrke og sin teknik. Og se, om koncentrationen er i orden. Vi skal lige se teknikken en gang her. Vi ser den på billedet her. Hvordan kan man træne det her? Altså, du kan jo ikke stå hver dag og... Man træner ikke decideret i gennembrydning, men man træner via karatetræningen generelt sin psyke op og sin evne til at koncentrere sig. Og så efterhånden, som man har trænet mange år, så vil man prøve mere og mere. Ja. Gør det ondt? Nej, ikke når det lykkes. Ikke når det lykkes. Hvad sker der? Altså, nu lykkes det, gudskelov. Men hvad vil der ske, hvis du nu ikke var kommet igennem dem? Ja, så kunne det godt føles ligesom at slå panden mod en mur. Ja. Det her er jo noget nær en Danmarks rekord. Hvordan holder I styr på de her rekorder? Vi har ikke anden måde at holde styr på det, end hvad vi hører i kredsene inden for karate. Og indtil nu har vi ikke hørt nogen, der har været så højt op. Hvad med Guinness rekordbog? Vi har forsøgt at få dem til at tage det, men de er ikke så meget for karate. Hvorfor er det ikke det? De siger, at det ikke er sammenligneligt. Det er ikke sammenligneligt? Nej, det er nemmere at sammenligne dem, der spiser frøer. Ja, okay, det er klart. Jeg vil nu våge påstå, at 17 gasbetonsten, det må da kunne sammenlignes med 17 gasbetonsten. Kan det ikke det? Det mener jeg også. Det mener du også. Jeg skal lige spørge dig til sidst. Er du forsikret, hvis nu der vil være sket noget her? Det må du hellere spørge min assurandør om. Nå. Der kan jo ske noget. Altså, kan du blive forsikret overhovedet? Har du en almindelig livsforsikring? Altså, der kan jo nok ikke ske meget andet, end at jeg kommer for langt ind over stenen, og så bliver en næse kortere. Ja, det kan vi se her. Nu kører den jo også i langsom gengivelse. Det du gør lige inden her, du sad hernede bagved og forberedte dig. Hvordan kan du mentalt, hvad tænker du på lige inden du går hen og gør det der? Du tænker på stenene? Kun på stenene. Ja, det er jo sådan lidt følelseskoldt at tænke på, kan man? Ja, man kan blive sur på mange ting. Jeg bliver sur på det. Du bliver sur på det? det. Hvor mange sten tror du kan komme op på? 17 nu?
Ja, det begynder at knive lidt med højden. Og det er ikke så stabilt at stå på, men jeg tror nok 20 er maksimum. 20 er maksimum? Ja. Vil du forsøge det på et tidspunkt? Ikke lige de nærmeste dage. Ikke de nærmeste dage, okay. Godt. Tak skal I have, og god tur hjem. Ja, tak. Ja, fra den her lidt drabelige seance skal vi videre til Speedway. Mestrene fra